Yeah, I'm
fødselsdør. Bælen i spænd, hvor døgnet er blevet behov. Der blev hyggeligt med dybtet, der rører dig de sidste selvstændige tanke. System og selvstændige cirkel, præber sin modsætning og værst at blænde. Kreativitet, konduktivitet, håb. Dermed opnår systemet intet andet at udspille sig selv. Isolerer sig folk fra det udkendte og binder os selv i en præbende cirkel af ensomhed. Og ved, at vi ikke finder os i mere pisse. Journalister og kamerafolk.